Tillykke med Roskilde Bymesterspillet. Hvordan har I fået ideen til det spil? Det var en tur i et sommerhus, hvor vi sad og talte om det. Quizspillet generelt. Og Polly er jo lokalguide, så det lå meget lige for. Hun har jo al erfaring og viden om det. Og Anders er grafiker, så han kan lave flot design. Og samtidig er tekstforfatter. Så til sammen er alle vores... Der var de kompetencer, der skulle til for at lave det. Ja. Og er I nogen, man kan kalde ægte roskildenser? Det er jo noget med, om der er nogle generationer i familien, der går tilbage. Ja, det er jeg ikke. Jeg kommer fra England, så det kan jeg ikke prale af at være roskildenser. Og hvorfor er du kommet til Roskilde? Fordi jeg bor faktisk i Lejre, lige uden for Roskilde. Men kom fra København af, og ligesom så mange andre, havde det små børn og boede i en lejlighed på tredje sal, og havde lidt frisk luft. Og så endte vi tilfældigvis i Lejre. Ja, og har kontor her i Roskilde sammen med Anders. Ja, og min familie er fra Roskilde. Og ja, så jeg har også boet i Roskilde hele mit liv. Og vi har delt kontor, som sagt, i 15 år efterhånden. Ja, mange år. Flere steder i byen, ikke? Ja. Og sidder nu. Og I kalder jo spillet for quizzen for alle, der elsker Roskilde. Og hvad elsker I selv ved Roskilde? Det er et godt spørgsmål. Historier. Ja. Det er en dejlig historisk by. Bare gå rundt i centrum og se domkirken. Jeg går tit fra Gustav Wieds parkeringsplads og op igennem byen og til kontoret. Og hver dag man bliver glad. Og se de der to flotte spir og lige midt i byen. Jeg synes, det er en dejlig by. Rigtig god stemning her. Jeg tænker tit på det som sådan en by i Legoland, som har alle de ting, der skal til for, man siger, det er en by. En lille havn, togstation, stadion, alle de der ting. Ikke? Så det er sådan en helt stødt by. Det er rigtigt, yes. Og vi har jo fået nogen til at teste Roskilde Bymester. Men kan I lige fortælle lidt om spillet? Hvad er det for nogle kategorier, man kan teste sin viden i? Jamen, der er jo 6 kategorier, der har med byen at gøre. Og nu skal vi ikke afsløre spørgsmålene her, før de går i gang. Men der er musik, kunst, kultur. Og orange selvfølgelig. Orange, kendte roskildedanser. Bydele og bygninger. Og vi har historie, natur og så erhvervslivet. Og jeg vil påstå, at der ikke er nogen, der kan alle spørgsmålene, men der er heller ikke nogen, der ikke kan nogen af spørgsmålene, så alle kan være med. Er det noget med, at man får nogle spørgsmål, så hvis man er helt blank, så kan man... Ja, man har svarmulighed. Ja. Så hver spørgsmål har 3 svarmuligheder. Og så til sidst, hvor man bonusinfo, som er der faktisk, hvor det bliver sjovt. Fordi tit, hvis man spiller sammen med andre mennesker, folk diskuterer de rigtige svar, og nogen kender noget. Så der kommer tit nogle diskussioner, og bonusinfo er der, hvor vi har oplevet, at de der diskussioner bliver løst. Og når man så spiller med nogen fra Roskilde, eller der kender Roskilde, så vil de jo altid komme med deres egne små anekdoter. Yeah. Og så kan det godt begynde at tage tid, ikke? Yeah. Fordi så siger man, det minder mig om dengang, og ham kendte jeg, og sådan noget. Ikke? Kunne det også være et spil, hvor måske bedsteforældre og børnebørn, de kunne have det sjovt, fordi der kan være nogle spørgsmål, de gamle er velbevandret i, og noget, som de unge ved. Jeg har en af mine veninder, hun starter med at sige, jeg kan ikke noget om Roskilde, hun kommer også fra England. Man bor jo i gamle lejre. Og hun sagde, jeg kan ikke noget om Roskilde, og jeg er ikke god til quiz. Og så begyndte vi at spille, og hun kunne svare på så mange, fordi hun har haft sin familie her, og sagde, nå, der hentede jeg drengen for en fest, og der gik det i skolen, og der var en skoleven, der boede der. Hun kunne meget mere, end hun troede. Ja, så man skal ikke give op på forhånd? Nej, bare man har sin dagligdag i byen, så tror jeg, man kan svare på mange spørgsmål. Og hvor lang tid skal man sætte af til spillet? Man kan spille et kvarter, hvis man vil. Bare tage nogle hurtige spørgsmål. Men jo flere man er, jo længere tid kan man også bruge på det, fordi så går der sniksnak i den. Ikke? Ja. Men cirka en time er meget godt. Ja. Så måske så er det jo også, hvis man sidder her i caféen og spiller, hvor man drikker kaffe eller et glas vin, eller hvad ved jeg. Så kan man jo også... så kan man sådan hurtigt skyde sig ind på, om man hygger sig med det, eller om der er nogle dårlige tabere imellem, eller... Ja, og der er faktisk et spil her på caféen, så det kan man komme op og prøve. Ja. Og I er jo så i konkurrence med mange andre spil, men hvad betyder det, at man har et spil, som handler om Roskilde, om den her fantastiske by?
det er bare hyperlokalt. Og jeg tror, mange mennesker kan godt lide den der hyperlokalt. Det er mine gader, det er der, jeg bor, det er der, jeg går. Det er ikke en i vores global verden, det er nogle gange meget rart at se sig selv afspejlet og ens lokale liv. Og så har vi også oplevet, at folk de spiller det og tænker, det vidste jeg ikke, der skal jeg lige gå forbi næste gang, jeg går på arbejde eller med. Ja. Så man kan blive nysgerrig ja. På den by, vi bor. Vi har selv lært en hel masse af at lave det, faktisk. Ja, det så det har også været sjovt.